Jeg forsker i nyrerne, og mere præcist, hvordan nyrerne hele tiden arbejder på at holde vores krop i balance. Specifikt så har jeg kigget på syre-base-balancen, og hvordan nyrerne hele tiden justerer op og ned for, hvor meget syre eller base de skal udskille med urinen. Vi har fundet ud af, at nyrens evne til at styre syre-base-balancen er afhængig af helt specifikke transportproteiner, kanaler og signaleringsveje, så dem har vi været med til at kortlægge. Og så derudover så har vi prøvet at tage det her ud i virkeligheden og se, hvad kan man bruge det her mål på syre-base-værdi af urinen til i en klinisk praksis. Jamen, altså, i starten af min kandidatuddannelse, der stod jeg og ville gerne prøve at lave noget andet end at sidde med bøgerne. Jeg har altid syntes, at nyrerne var enormt spændende, og fysiologi, altså hvordan kroppen fungerer, var fedt. Så jeg opsøgte en professor, som forskede i nyrerne og fik et forskningsår sammen. Og så har jeg ellers hængt på lige siden der i nyrernes fantastiske verden. Nyrerne er enormt spændende, fordi de er helt vildt komplicerede. Det består af rigtig mange forskellige delelementer med mange forskellige specialiserede cellefunktioner. Og så er det et vigtigt sygdomsområde. Nyresygdomme påvirker i tiltagende grad en stor del af vores befolkning. Så det er vigtigt at blive klogere på, hvordan de fungerer, og hvordan vi kan hjælpe folk med nyreproblemer bedre. Det mest spændende ved forskning, sådan, i hvert fald holdt op mod det kliniske virke som læge, det er, at der er så meget mere plads til kreativitet. Jeg elsker at opsætte nye hypoteser og prøve at finde ud af, hvad den bedste måde er at undersøge på, om de holder stik eller ej. Den dag, jeg fandt ud af, at jeg havde vundet PhD-prisen, der var jeg egentlig på vej på arbejde og havde taget en flaske bobler med, fordi jeg gerne ville fejre, at det var min første dag tilbage på universitetet som postdoc, efter jeg var færdig med at pendle i min KPU, og havde taget det med for at fejre det. Og så, da jeg sidder på min vejlederskontor, så ser jeg for en mail sådan, hov, jeg skulle vundet prisen, og så blev jeg bare helt vildt glad og bæret og også lidt stolt. Det er jo kæmpe anerkendelse af både mit og hele gruppens arbejde. For det første synes jeg, det motiverer mig helt vildt at få den cadeau, at der er også andre, der ser værdien og kvaliteten i det, jeg har lavet. Så det giver en kæmpe motivation, synes jeg. Og så håber jeg også, det giver en lille stjerne på CV'et, som måske kan give nogle andre muligheder i fremtiden. Jeg håber på, at vi kan blive endnu klogere på, hvordan nyren gør det, den gør, og at vi kan få drevet vores forskning videre ud fra grundforskning og over at gøre en forskel i den kliniske hverdag ude i virkeligheden.